Hej alle sammen, jeg vil bare sige, at undskyld, at jeg ikke har vlogget så lang tid. Men jeg starter på efterskole, og det er en af grunden til, at jeg ikke rigtig sådan har vlogget, eller ikke har lavet så mange videoer. Jeg ikke har lavet nogle videoer faktisk. Fordi at jeg skulle først finde ud af, hvad for en efterskole jeg ville gå på, og så havde jeg en hel masse med eksamen, og så skulle jeg også lige have lysten til at lave videoer. For det er jo altid, man lige har den lyst til at lave det. Og så fordi at jeg ikke helt har fundet ud af det der med at redigere en video. Med at redigere en video på min computer. Og jeg har heller ikke fundet ud af, hvordan man sætter en video fra sin kamera over på sin computer. Det har jeg heller ikke fundet ud af endnu. Så, men jeg håber, at jeg meget snart kan begynde at lave video igen. Og så når det kan også være, at der er nogen her fra efterskolen, der kommer med i mine videoer, og nu må vi se, om de gider være med. Eller om de har lyst til at være med, eller om de bare har lyst til at sidde over i siden og bare kigge på. Men ja. Jeg kan faktisk fortælle, at hvis I overvejer at gå på efterskole, så skal I seriøst gøre det. I får det så fedt. Jeg har allerede været her i 4 uger eller sådan noget. Og jeg har seriøst, jeg har fået sådan 7 venner eller sådan mere eller sådan noget. Det er bare gået helt vildt hurtigt. Og man lærer meget hurtigt sådan ens linjefag at kende, og ens valgfag, og man får sådan, man snakker meget hurtigt med alle de andre på skolen og sådan noget, og siger sådan hej, og ja. Så man deltager meget i deres snak og sådan noget sådan. Men det var egentlig bare det, jeg ville sige. For jeg tror, jeg vil kunne til at gå ned nu, og ja. Men jeg lover, at jeg så snart jeg har fundet ud af, hvordan man redigerer en video redigerer en video på min computer, så og alt det andet sådan nogle, så lover jeg, at så kommer der en video. Men så kommer der flere videoer og sådan noget. Og det kræver så også bare, at jeg har lysten til det, for det er jo ikke altid, at de har lysten til det, eller tiden til det, fordi når man går på efterskole, så har man ikke altid hele tiden til at kunne lave en video. Fordi man jo rigtig gerne vil være social, og sammen med alle de andre venner, eller alle de andre på efterskolen, i hvert fald alle dem, man kender sammen med. Så, men det var nok bare det, jeg ville sige, så kan jeg have det godt derude, til vi ses igen. Hej hej.